En ny morgen bryder frem bag skydækket. I dag skal jeg starte i en ny klasse. Det er 5. gang, jeg skifter skole. Jeg har aldrig rigtig haft en ven. Og det er som om alle, de hader mig. Jeg ved bare ikke, hvad det er, jeg gør forkert. Det hele vil måske bare være meget, meget nemmere, hvis jeg kom væk. Væk fra alting. Væk fra denne grusomme verden, som nok vil være meget lysere uden mig. Okay. Push. Stor fed idiot. That's enough to make a nigga flip. Yeah, I erupt like a bomb, so give up the baton. I slap you after busting the fucking nut in my palm. Why you mugging me like something was wrong? Just take a puff of the bong and let me leave your mind corrupt from the song. See, you can't stop me cause I'm a brainwash teens and create false dreams cause it pays off clean. I'm just an idiotic, ironic, symbolic, Illuminati product that's gonna be killed if I talk about it. This industry business is all screwed. Jeg kan se Worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, Du er så sindssygt klam. going nowhere. Haha, fucking klam. Tears are filling up Fy for en their skifuld. glasses. No expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. Bad ass. I'm bad. I'm bad. Ja, hej mor. Nej, der er ikke nogen, der gad at være sammen med mig i dag. Mor, hvor er chipsene? Jeg har rimelig meget lyst til nogle chips. Under bordet? Ja, det gør jeg. Ja, nu ses mor. Ja. Der er heller ikke nogen på den nye skole, der kan lide mig. Stop mopping. Stop mopping. Stop mopping!